Ja, goddag og velkommen til Svinenes Rockerborg. Jeg skal fortælle lidt om, hvad det er, vi går og foretager os. Og så vil jeg også gerne blandt andet fortælle lidt om, hvad det er for nogle standardvåben, vi bruger. Hallo? Hvad skal du her? Nej, nu er det mig, du sidder og fortæller her. Okay, men du må gerne sætte dig, men så skal du også tige stille. Ja. Som I kan se her, det er en, vores standard G18. Nå, den er ekstremt effektiv i, ja, hvis I møder nogle indvandrere. Og de begynder at skyde på os. Han lyver! Så lige meget hvad han siger for den løgn. Jo. Det er stille. Nej, nu har du kræfter med kæft. Nå. Men på et senere tidspunkt, så vil vi gå ud og tage jer med på vores standardmissioner. Nå, synes du ikke, jeg skal have lov til at fortælle lidt om vores M4 her? Stille. Ja, denne her, det er den vi bruger hver gang vi skal gå ud og gå magt. Siger det bare. Og så har jeg lige nedlagt en politibetjent. Det er senere. Ja, og så vil vi blandt andet godt have nogle flere medlemmer her ind i rockerklubben. Vi er desværre i øjeblikket kun 3, men se blandt andet på denne fantastiske statistik her. I 2003, der står der 100% kriminalitet med rockerne. Og her i dag, 2012, er der 0 kriminalitet med rockerne. Lad os lige give en kæmpe hånd. Ja, vi har nu fået 2 ansøgninger. Beklager for tænken, men jeg var lige også skyde nogle indvandrere. Ja. Hold nu op. Eller vi punkterer folk. Ja. Jeg hedder... 30. Jeg har været medlem i den her...